Gensynsglæden var stor og modtagelsen hjertelig, da kronprinsparret tog mod Japans kronprins Naruhito i Københavns Lufthavn. Den gode kemi mellem kejserens søn og tronfølgerparret var senest tydelig under kronprinsparrets besøg i Japan i 2015. Med japansk punktlighed landede æreskassen i sin store Boeing 747 kl. 16.00. Og kronprins Frederik og kronprinsesse Mary var klar til en kongelig modtagelse. Besøget er med til at understrege de venskabelige bånd mellem Danmark og Japan, der gennem årene kun er blevet stærkere. De næste dage venter der Frederik, Mary og deres gæst et spændende og travlt program. Det spænder fra kunstneriske indslag og festlige aftener til historiske og erhvervsmæssige arrangementer. Den gode stemning fortsat inde i kronebilen med store smil og snak. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.